Tinas historie. Kom, gå frem. En mand og en kvinde går med hver deres førerhund. Bella, rolig. Jeg går lige foran. De passerer en række grønne hække og går i rask tempo. Så. Dengang i 1980'erne, hvor jeg var teenager, der begyndte sådan at gå op for mig, at det kunne godt være, at det ville blive svært for mig som blind at finde en kæreste. Jeg drømte meget om mænd og drenge, og snakkede også med mine veninder om det. Og så sagde hun til mig en dag, at jeg skulle nok tænke på, at det kunne blive svært for mig, når jeg var blind, at finde en kæreste, og at jeg ikke skulle blive skuffet. Så var der en fyr, som jeg var ret vild med, og han sagde til en af mine veninder, at han havde altså ikke lyst til at være førerhund for en blind. Og det blev jeg selvfølgelig rigtig ked af. Det var ligesom at få en mavepumper. Og så vendte jeg sådan tilbage til mine drømme og ind i musikverdenen. Tina sidder i sin stue. Det var især John Farnham, jeg lyttede til dengang i 80'erne. Han var sådan en rigtig 80'er pop-idol og pop-ikon. Og det, der fascinerede mig ved ham, det var hans stemme. Han havde en rigtig lækker stemme. Men jeg var også rigtig interesseret i, hvordan han så ud, fordi selvom man er blind, så kan man godt være interesseret i det visuelle. Så jeg har faktisk sådan en hel kasse med udklip, som jeg lige vil finde frem. Står herhenne. Åh, den er tung. Der er både video og bånd og billeder. Og jeg har samlet hver gang, der var et klip i et blad, så skulle jeg have det. Så skete der faktisk også det virkelig store, at jeg mødte John Farnham, og det kan man se på det billede her, hvor der står, I ser og hører, jeg får mit livs kys. Og det var virkelig et stort øjeblik, som det var lidt svært at komme tilbage til i drømmene derefter. Men jeg havde varmet godt op til dem inden i min drømme. Så kan man se nogle billeder her, min mor har taget. Og det var virkelig en fantastisk oplevelse. I 7. klasse var jeg med min skole på lejretur på Bornholm. Og det var sådan en rigtig ungdomstur, hvor vi alle sammen var fulde af hormoner og hørte popmusik, Roxette og selvfølgelig John Farnham. Det var kun mig, der hørte John Farnham. Og en dag var jeg ude og gå en tur med en af mine lærere. På vejen op i byen, der mødte vi en fyr, som kom til at betyde noget. Jeg har en passage her fra min dagbog, hvor jeg skriver. Grete sagde, han lignede John Farnham lidt. Og da hun sagde det, kunne jeg faktisk godt mærke, at jeg blev lidt rød i hovedet. Og jeg tænkte ikke på ret meget andet resten af dagen. Jeg talte kort med ham, og jeg var meget optaget af det der med, at han lignede John Farnham. Og da jeg kom hjem fra lejretur, så tænkte jeg stadig på ham, og så fandt jeg et stykke lyserødt papir og skrev et brev til ham. Tina og en mand går tur med to førerhunde. 2 måneder senere så fik jeg et brev fra ham, som hans bror havde skrevet for ham, fordi at han selv var ordblind. Og jeg tænkte, det var fantastisk, at jeg havde fået et brev fra ham. Men vi skulle jo helst kunne kommunikere sammen. Så jeg sendte så et brev på bånd. Der gik så et par måneder, og så ringede han til mig. Og det var helt vildt. Altså, min søster kaldte på mig. Der er en i telefonen, der vil snakke med dig. Han hedder Peter. Og så drønede jeg bare ind, og så snakkede vi sammen i en time, tror jeg, hvor vi snakkede om top 20 og popmusik, og han kunne godt lide Bon Jovi og sådan lidt hårdere rock end lige John Farnham. Og jamen, så hørte jeg ikke fra ham i lang tid. Han havde sagt, at han måske ville komme og besøge mig. Og så ville jeg så ringe tilbage til ham et par måneder senere, og jeg sad der med hjertet op i halsen, og spurgte, om Peter var hjemme. Og hans bror sagde, at han ville lige kalde på ham. Og så kom broren tilbage og sagde, Peter siger, at han ikke kender nogen, der hedder Tina. Og så var jeg meget, meget ulykkelig. Og det var sådan enden på mit
første forhold, der ikke lige havde noget med en australsk rocksanger, der hedder John Farnham, at gøre. Tina giver sin hund seletøj på. Når jeg tænker tilbage på det nu, så var det jo bare den første romantiske sværmen, men dengang var det virkelig stort. Nogle gange så har jeg lyst til at ringe til min veninde og sige til hende, at man kan jo altså godt have en kæreste, når man er blind, og konfrontere hende lidt med, hvad der er sket siden, og fortælle om mit liv, og om hvordan det kan udvikle sig, og at man ikke skal blive stoppet i sine drømme, og ved at få sådan noget at vide, at man kan ikke have en kæreste, fordi man er blind, for selvfølgelig kan man det. Dansk Blindesamfund. www.dkblind.dk